Ja. Vi skal bare fyre af med alt vores krudt. Men jeg skal bare... Ja, bare alt det der mærkeligt noget. Men jeg skal lave en video om nyt år. Eller en musikvideo. Og jeg ved godt, jeg synger lort. Men jeg kan ikke gøre det for at... Men jeg er så grim. Så derfor jeg kan se alle dem her billeder. For at vise, jeg er så grim. Og se det år. Ja, alle dem her år, vi fyrer af krudt og alt det. Så det er den her video eller sang. Men vi fyrer af, vi fyrer af. Vi fyrer bare så meget af. Men jeg kan ikke fyre af, de er så lille. Og jeg kan ikke være en stor dreng. De jeg kan ikke være en stor dreng, ja. Jeg kan ikke være en stor dreng, ja. Men jeg er så lort til at lave YouTube. Men det kan jeg ikke gøre for. Men jeg kan ikke være sammen med nogle venner. De jeg har ikke nogle venner til at lave fyrkeri videoer. Men jeg gør det bare alene. Jeg gør det fucking alene. Ja, jeg gør det fucking alene. Men hvad fanden skal jeg så gøre? Der er nogen, der kaster tips efter mig. Nogen kaster alt muligt efter mig. Jeg kan ikke gøre for det. Jeg er så lort til YouTube. Og så kan I følge mig på alle kanaler. Ej, bare mine kanaler. Hvis I kan lide alt det, som... Ja, så... Ja, det, ja, det er bare nyt år og alt muligt. Men jeg skal bare skide i alt det år. Men jeg kan ikke finde ud af skide. Og nu gaber jeg, at jeg har lyst til at gabe. Ja, ja, ja. Men jeg har en storebror. Han slår mig hele tiden. Men hvad fanden kan jeg gøre for? Men hvad fanden skal jeg gøre? Mit nytår er så lort. Men jeg er bange for, at mit nytår bliver godt. Jeg kan ikke gøre noget godt. De er så lort til YouTube. Hvad fanden skal jeg så gøre? Hvad fanden skal jeg så gøre? Hvad fanden skal jeg så gøre til at være så bedre til YouTube? Men jeg synger en fyrkeri-video, eller sådan en mærkelig video, med om... Ja. Nytår. Nytår, det er en perfekt dag, fordi man fyrer krudt af, og ja...